Det her er en video for, hvordan man tanker rejsekort op, og også hvordan man tjekker ind, når man er under 13 på det her kort. Det er et voksenrejsekort, der gælder til i oktober 25. Så det er ikke så mange år nu, der er. Så jeg lægger kortet ind, så kan man se, at man kan tanke op, og så kan man gå ind på mit rejsekort, der kan man se, hvornår det udløber. Og her, der kan man så tjekke ind. Så jeg trykker på tjek ind, og så kan jeg gå hen og trykke barn ind. Og et barn. Og så kan man også vælge regional og standard, det så ikke. Nej. Det er jo standard og første klasse, regional. Hvis man skal til Jylland, så skal man gå ind og ændre i regional her. Men det skal bare være den almindelige regionale, hvor der ikke står 100 et eller andet. Hvis man skal til Jylland, så skal man have 100 kroner eller over 100 kroner på kortet, for at kunne få lov til at rejse til Jylland. Og så går man ind og trykker godkendt, når man så har, nu er der det forkert. Hvis nu det er Vilma, et barn og en voksen, og så trykker man godkendt.